Jeg hedder Jakob. Jeg læser til maskiningeniør på 5. semester, og jeg er holdleder hernede i SDU Vikings. Ja, og jeg hedder Kasper, og jeg læser også maskiningeniør på 5. semester sammen med Jakob. Og jeg er så mekanisk leder hernede i SDU Vikings. Og SDU Vikings, det er jo sådan set et Formula Student-hold. Konkurrencen den handler om at designe og simulere og udvikle racerbilerne. Vi kører på el, firehjulstrukket, en motor i hver hjul, som yder maks 50 heste hver. Til konkurrence, der må vi køre med 80 kW samlet, så det er ca. 120 heste. Den vejer 188 kilo, og til konkurrencen i England i år, der var vi den allerletteste Formula Student. Ja, så vi starter jo sådan set med at tegne alting på computeren, og det koster i for sig ikke rigtig noget. Det er jo, når du så rent faktisk skal bygge tingene og bruge for materialerne, at du så skal bruge nogle penge. Og altså, uden vores sponsorer har vi jo aldrig kommet i mål. Havgård er jo en af de sponsorer, som vi er ekstremt afhængige af. Havgård specialiserer sig jo selvfølgelig i at laserskære rør, og det er en teknologi, som er meget specifik. Vi er jo ekstremt afhængige af, at der er nogle virksomheder, der har de her specifikke kompetencer, som kan hjælpe os, for vi kan ikke få det andre steder. Jeg har jo specifikt arbejdet med at designe det nye chassis her, og der har jeg jo flere gange sendt en arbejdstegning, hvor de har skrevet tilbage, kan du ikke lige ændre det her, og det her det er ikke godt nok, og det her det kan ikke lade sig gøre. Så der får jeg jo selvfølgelig den der erfaring, som jeg ikke kan få andre steder, end hvis jeg snakker med virksomheden. Og det har jo enorm værdi for en studerende som mig. Det, at vi allerede har kontakt til nogen ude i industrien, og de kender vores navn, det giver os jo en kæmpe fordel på vores CV. Det er jo det, industrien higer efter, ingeniører, der har den her praktiske erfaring med at have tingene mellem hænderne. Det er jo altid sjovere at bygge det. Det giver bare en helt anden følelse, og så altså et projekt som SDU Vikings, hvor man bygger en racerbil, der kan køre så stærkt, det er jo bare endnu sjovere, at du så rent faktisk skal gøre det for noget, som man også interesserer sig indenfor. Det er jo stort set lige meget, hvad du arbejder med på bilen, så synes vi, det er sjovt. Altså det der med at få det i hænderne og rent faktisk se ting blive til, det er det, jeg synes, der er sjovt som ingeniør. Det er det der med, at man ser i sidste ende, at det rent faktisk kan blive til noget.